sådan nogle små ting, som ikke altid kommer til udtryk på, på en video, kan man sige, ikke? Lad os se her, et ellers fin opsamling fra Bækken Kjærsen, lad os se, og et skud fra Line Grøndal, der rammer overlæggeren, og Tjetjana Mason følger op! Næstved HG kommer fint fra start med en scoring her efter et hjørnespark. Rigtig god begyndelse og stor glæde hos Næstved HG. Men ja, et fint svæv ind mod Julia, der igen forsøger at spille et indlæg. Lad os se, fin bold til Laura. Ej, der kommer jo af en høj, fysisk, stærk, dygtig pige. Så det er en interessant duel med hende og Katrine. Til mand-mand. Der scorede Odense Q. Det lignede nærmest, at det var direkte på hjørne. Det var det også. Det så sådan ud. Det er bare, det er også en flot bold af Odense Q, og en fin rigtig vinding af Digte bold, derinde. Ja. Så et lidt... Det er... umiddelbart meget godt kommet hjem, og det ender med et slut. Ja. Det er langt udspark. Og se, vinding. Ja tak, og hvis man får den lov at hoppe, så kommer den altså rigtig langt. Den tror jeg ikke, hun Line er glad for at lade passere. Oi. Line, der kommer langt nedefra og erobrer bolden på et halvdårligt udspark og et skud af dem. At der skal mere end en spiller op, og det kan kun gå for langsomt. Lad os se her. Oi. Det er ellers godt. Fordi den her situation er det, kaster den bare ud. Umiddelbart fine ting for løbet på ydersiden, hvis de skulle finde på at spille den kort. Godt reddet af Mira Pastoft ind på stregen, der faktisk når at få viftet en halvfarlig bold ind over overlæggeren. Og så slår Katrine Kraven ind. Fint afvisning i første omgang af Odense Q. Lad os se, Marina lægger den ind. Laura rammer stolpen, ser det ud til. De presser på Næstved HG. Rigtig flotte takter her. Det vendte også denne gang. Lad os se, når hun den. Det gør hun. Fint slået ind, og godt af Katrine. Julia og Laura. Så skal vi se, hvad det her det kunne medføre. Fint dribling umiddelbart, og et frispark til Julia. Så ser vi her, at deres nummer 22 ligner det. Hun får simpelthen rødt. Der er det rødt kort. To gange gult. To gange gult, og så rører hun ud for at sparke bolden mod at få de tre point. Ja. Og absolut. Ui, lad os se. Godt hentet ind af Marina ellers. Ærgerligt, at Laura spil videre over. Yes, lad os se, hvad det kan medføre. Godt spillet. Lad os se. Ja, tak. Og det ender med et mål til Næstved HG. Fine kombinationer ind centralt ind over midten, der havner hos Laura. Der er endelig for sparket. Perfekt til kuglen. Og så den ender ned bag Odense keeper. En 2-1-føring til ydersiden, også godt læst af Marina, der bruger sin fart. Og der er